har YouTube. Jeg er bedet. Og jeg har Rynke. Og vi er The Pinkies. På kanalen Pinkies i alle. Ja, og vi skal æde 1,2 kilo bacon. Og vi har, nu kan I lige se her. Og ved du hvorfor? Det er fordi, ja, det er bacon. Det er sgu lige lyst til bacon. Bacon! Let's go. Så begynder vi. Og gule saftevand. Og vi optager til YouTube nu. Vi optager til YouTube nu. Men jeg tror bagefter, så jeg falder op med hjertestoppet her. Dem i ovnen, de er altså bare lidt bedre. Husk på, bacon det skal laves i ovnen. Ikke på panden. Det er ny regel nu. Et kvarter i ovnen. 200 grader varm luft. Vender I dem og giver dem 10 minutter ekstra. Og jo. Det er sådan her. Og det er 600 gram til hver, cirka. Jeg tror det er det, man tror det er 600. Ja. Og det er meget bacon det her. Jeg synes ikke du har så meget. Så prøver jeg bare lige at æde. Det du laver til sidst, de har altså ikke fået sagt. De har ikke fået sagt. Nej. Prøv at se. Så er det også nemmere at æde. Nej. Nej, ja. Jeg skal nemt æde. Kæft, men jeg tror i morgen render jeg rundt med de største pimples ever. Nu kan jeg ikke engang hælde fedten fra. Prøv at se. Prøv at vite til det. Det er hans fedt. Nu er ikke med selv. Jeg tror, de kan se det inde. Hold kæft, mand. Eller kan vi lade det. Det er bare... Hold kæft, det er gud det her. Bacon er gud. Sammen med Fisse. Ikke at jeg ved af det, men... Det var godt nok tør. Det er ikke alt bacon, der er blevet lige godt, synes jeg ikke. Nej. Det er god. Jeg husker bare, at det skal blive røget. Det skal det. Jeg er 100 på, at jeg gør det her forkert. Men okay, det er også starte lavt det. Luk røven. Det er mit bacon. Du skal ikke kritisere mit bacon. Shawarma. Jeg vil gerne lige sige, at Martin den lugter. Martin Nielsen. Lugter. Røv. En smuld gør i hvert fald. Jeg ved, hvad det her er. Bacon. 0 sub special. 5 ja. Det er vores første video, vi æder. Masser af bacon. 600 gram bacon hver. Bare for at vise, at det kan vi egentlig ikke. Ja. Hvorfor har du så lidt bacon? Fordi jeg æder igennem. Nej, du gør ikke. Fuck, du har meget tilbage. Prøv at se her. Og jeg kan ikke spise her. Jeg kan fyre godt nok.
Specielt det der fedtklemmer, du har lavet. Det er næsten rent fedt, det er ulækkert. Ser den nu lækker ud? Nej, det... Jeg har aldrig spist bacon. Hold kæft, mand. Hvis jeg falder om lige om lidt, så er det fordi... Jeg er bacon. Hjertestop incoming. Så har ryggen det godt nok fast. Det ser hårdt ud. Du svinger helt. Er den hård? Mere saftevand. Jeg er sæben tørstig. Kæft. Hold da kæft. Nå, brugt, der er meget mere. Det er satan ned med godt nok hårdt. Jeg tror lige, jeg vender med at sove endnu. Se om en uge. Det er fra brysterne. Vi sidder og bryster. Okay, det er bare sådan, at jeg ikke fået nok overhovedet. Føj. Her. Du lavede det. Så kan vi godt bytte for det. Cool. Jeg gider ikke have mere af det her. For mand. Bare 600 gram. Bare. Ja, det er ikke engang et kilo. Du ser hvor langt jeg er kommet i forhold til dig. Jeg er meget mere. Nej, du har ikke. Nu har jeg Lige meget bacon. Nej. Jeg tror, at du bliver mere over på min tallerken. Nej, ikke. Hanne, hvis du som om du kan spise det, og jeg egentlig ikke kunne. Ja, det er ikke derfor. Det Tror jeg. Rynket. Kæft, det er hårdt. Det er nu, vi skal aften. Lige at snyde lidt, du ved. var det fint. Men der er godt vejr. Det er godt. Sol og sommer. Og bare damer. Ej, mand. Det bacon, du har lavet, det er ikke særlig godt. Jeg er ked af at sige det, ikke? Det jeg lavede, det var da godt. Det er på panden, det... Ej. Det synes jeg ikke. Rynke. Føj. Der er røv meget fedt. Og røv meget bacon tilbage. Ja. Skal du ikke have noget mad at spise? Og vi har bacon. Fuck, jeg sveder. Der er 25 grader sådan. Jeg kan ikke mere. Kan du ikke mere? Jeg er ikke vant til at spise så meget mad. Det er satan. Jeg spiser ikke så meget. Mark! Nu kan jeg et stykke bacon. Og vi filmer. Se, vi er også gavmilde. Mark, vi filmer. Så gavmilder vi. Det er egentlig mest fordi jeg ikke kan spise så meget her, men... Fuck det. Vi snyder bare helvede til bede. Hold en kæft. Du er bare snu. Fordi jeg snyder, men jeg er ikke snyder. Ja. Så er jeg jaloux på dig. Hold en Fordi du snyder. Hold en kæft.
Det er super. Det er brugt nu. Hold nu kæft, mand. Det skal jeg sige for nu. Næste challenge, det er, hvor vi bunder en Tabasco. Han gør. Og jeg bunder en små blå imens. Det skal vi altså. Jeg kan ikke mere. Jeg falder kraftigt snart om. Mark, har du lyst til noget mere bacon? Men jeg kan nok bacon. Jo, det kan man godt. Det har jeg så fundet ud af, det kan man godt. Men bacon, det er Nu kan jeg mere bacon. Her, bare til løs. Seriøst, bare tage. Det er fordi, jeg ikke kan klare challenge. Jeg har spist 600 gram hver. Nej, det er ikke fordi, jeg ikke klarer challengen. Det er fordi, jeg er gavmild. Tag nu for helvede. Tag noget mere. Egocentreret lille snotball. Se, jeg er næsten færdig. Jeg mangler, hvad mangler jeg? Vi skal have noget saft hver 2. 3 og 4 stykker bacon. Mangler jeg tilbage. Så kan jeg klemme det ned. Hold kæft, men jeg skal. Det er godt nok lov for, det er hårdt. Det kræver en del, og man... Kæft, det sveder. Jeg skal træne til efter det her. Ja, jeg skal ud og løbe en tur. Så meget fedt. Jeg kan ikke mere. Skal vi så bare... Okay, han kunne ikke mere, han går op først til vand. Jamen, jeg har 8 meter, så jeg vandt. Hold en kæft, bøsserøv. Hold kæft. Bøsserøv. Så viser jeg lige, hvor meget vi har tilbage. Det er, hvor meget jeg har tilbage. Det er 4 stykker. Hold en kæft, jeg er ikke færdig. Jeg er ikke færdig. Jamen, nu er challengen slut, fordi nu slutter vi. Nå. Så sig farvel, Pinky. Farvel. Jeg er the brain. Jeg er bedre forresten.